Når man går en tur i København, fortæller hver enkelt bygning omkring en deres egen helt særlige historie. Bygningen kan fortælle om den samtid, de er bygget i. Det er meget interessant at beskæftige sig med. Denne dokumentar tager udgangspunkt i oplysningstidens bygningsstil og de bygningsværker, som Christian den 4. står bag, og perspektiverer til den samtids historie. I København har Christian den 4. sat sit særlige præg på bygningsstilen i den sene renæssancetid, som baner vejen for barokken i Danmark og enevældens indførsel. Dokumentaren vil fortælle om, hvem denne konge var, som står bag disse fantastiske bygningsværker. Den vil vise dig historien om Rosenborg, historien om Rundetårn og Børsen. Christian den 4. levede fra 1577 til 1648. Han var efterfølger af Frederik den 2., som døde, da Christian den 4. kun var 11 år gammel. Han var derfor ikke gammel nok til at være konge, så derfor blev han umyndiggjort, men i 1595, da han var 19 år, var han så gammel nok til at være konge. Christian den 4. ledte Danmark ind i mange krige, som han tabte og førte landet i økonomisk krise. Men selvom at alt det skete, så var han stadig anset som en af de bedste konger i kongerækken, blandt andet fordi at han byggede en hel masse bygninger til Danmark. Christian den 4. han er begravet i Roskilde Domkirke, og det er han bare. Som sagt førte Christian den 4. landet i nogle forskellige krige. Blandt andet 30-årskrigen eller kejserkrigen, som man kalder den del af krigen, Christian den 4. deltog i 1620'erne. Han deltog i denne krig for at styrke sin stilling i Nordtyskland, men også på grund af prestige og strategiske grunde for at forhindre den svenske konge i at alliere sig med den tyske kejser, så de ikke indkredsede Danmark sydfra. Han fik ikke støtte fra rigsrådet, men deltog alligevel, og krigen endte i nederlag. Det medførte til, at Danmark blev inddraget i 30-årskrigen, og Jylland blev plyndret. Til sidst indgik Christian den 4. en fredsaftale, hvor han lovede aldrig at blande sig i tyskende anliggender. Og han blev betalt 1 million rigsdaler af rigsrådet for at skrive under. I 1643 invaderede svenskerne Danmark uden varsel, og det var i denne krig, Christian den 4. mistede synet på sit ene øje. Også denne krig endte i nederlag. Danmark dominerede ikke længere Norden, og Christian den 4. måtte nu rette sig efter rigsrådet. Rosenborg er et helt enestående slot, både i det indre samt det ydre. Her er der stadig muligt at på tæt hånd at fornemme, hvordan Christian den 4. levede på sin tid. Rosenborg ligger i dag i centrum af København. Det kan være svært at forestille sig, men det blev oprindeligt bygget i ren landidyl uden for voldene. Slottet blev bygget af Christian den 4. som kongens lystslot, hvor kongen kunne trække sig tilbage fra storbyens larm. Navnet Rosenborg kommer af, at det beskriver slottets funktion. Rosen symboliserer tavshed og kærlighed. Rosenborg var stedet, hvor kongen afholdte sine fortrolige møder med sine embedsmænd, deraf tavsheden. Slottet fungerer i dag som museum, der blandt andet rummer de danske kongers kronologiske samling, Christian den 4's pragtsadler og paradevåben, kongens dragter, kostbare kunsthåndværk, regalierne og kronjuvelerne. At træde ind på Rosenborg er som en rejse gennem Danmarks historie. Rosenborg begyndte sin opførsel i 1606-1607. Dengang bestod kongeriget både af Danmark og Norge, og landet var et af de førende magter i Nordeuropa. Christian den 4's regeringsmål var at gøre København til rigets økonomiske centrum. Rosenborg er et meget moderne bygningsværk, og slottet indeholder alt, hvad kongen kunne ønske sig af komfort. Byggestilen bærer præg af 2 stilarter, nemlig den nordeuropæiske renæssancestil og manierismen. Kendetegnet ved manierismens byggestil er volde og grave omkring slotte. Dog var Rosenborg nu ikke tænkt som et forsvarsværk, som disse voldgrave ellers kunne tyde på.
Rosenborg er et rigtigt renæssanceslot med spirkronede tårne, ydre trappeanlæg og store vinduer, som tillod lyset at trænge ind. Renæssancen kommer især til sit udtryk i slottets dekorative arkitektur. Ved høje tårne, og slottet er udsmykket med karakteristiske volutter på gavlene, obelisker og mytologiske figurer. Det vidner om antikkens genfødsel under renæssancen. I renæssancen opstod begejstring for naturen. Kongen anlagde derfor en prægtig have omkring sit lystslot. Hovedstaden var i begyndelsen af 1600-tallet en meget ildelugtende middelalderby. Derfor havde kongen ønsket om frisk luft og mindre støj. Den nordeuropæiske renæssancestil og manierismen udtrykkes i kunsten og arkitekturen under Christian den 4. og baner vejen for barokken, der i dansk sammenhæng er nogenlunde sammenfaldende med enevældens indførsel i 1660. Nu står vi her i Rosenborg Slot, og Rosenborg Slot har gennemgået mange ændringer siden Christian den 4. tid. Men der er stadig nogle få gemakker tilbage, hvor man kan få fornemmelsen af, hvordan Christian den 4. har levet, og de står egentlig, som det ville stå på Christian den 4. og hans samtid. Blandt andet så har vi vinterstuen, og skrivestuen og sengekammeret, som alle tre er bevaret i Christian den 4. tid. Herinde der står vi så i Christian den 4. skrivestue. Christian den 4. tronfølger har gennem tiden ændret på slottets indretning. Men Christian den 4. vinterstue, skrivestue og hans sengekammer står alle velbevaret tilbage. Hans dronnings gemakker er blevet ændret af tronfølgerne. Slottet er ikke indrettet i den tunge ende af repertoiret. Det bærer nemlig virkelig præg af privatlivets oase midt i den yndige have. Slottets loftmalerier bærer de klassiske kunstneriske udtryk for renæssancekulturen, hvilket antyder Christian den 4. særlige interesse for renæssancekunsten. Nu befinder vi os i Christian den 4. sengekammer. Her der kan man finde kongens blodplettede klæder fra søslaget ved Koldbjerg Heide ved 1644. Disse klæder de vidner om kongens heltemod, når han er... Nu står vi her i det mørke værelse, som var det rum, der lå mellem dronningens gemakker og Christian den 4. gemakker, hvor det er også ligesom deres fælles sovekammer. Så kan man jo selv gætte sig til, hvad der skete her. Her står vi så inde i Christian den 4. toilet. Enevælden blev indført i 1660 under Frederik den 3. Enevælden betød, at kongemagten blev arvelig, og kronprinsen var konge i det øjeblik, hans far døde. Samtidig med enevældens indførsel kom barokken også til sit udtryk ved rumudsmykningen, som bar præg af denne pompøse barokstil, der skulle markere kongemagtens guddommelige karakter. Portrætter af konger var omgivet af regalier, altså magtens symboler, mens dronningens portræt er omgivet af frugtbarhedssymboler i form af blomster og frugter. Den lange sal finder man på Rosenborgs øverste sal. Det er her enevældens magt iscenesættelse for alvor udfoldes. I denne prægtige sal finder man kongens salvingstrone, som er af narhvalstal, og dronningens trone, som er af sølv. Tronstolene er opstillet under en tronhimmel af mørkerød fløjl, som understreger den enevældige konges mægtige status. De 3 løver er af rent sølv og vejer hver især 130 kg. De står foran tronerne som vogtere. Christian den 4. byggede Rundetårn i 1642 på Købmagergade i Indre By. Det er den højeste del af Trinitatis-kirken. Den er 34,8 meter til ståplatformen, og med observatoriet er tårnet 41,55 meter højt. Trinitatis, der betød treenigheden, har fået sit navn, da bygningen havde 3 funktioner. Kirken skulle være student- og universitetskirke,
Rundetårn blev brugt som opgang til biblioteket og universitetets astrologiske observatorier, som observatoriet blev brugt til. Rundetårn er kendt for sin spiralgang, og rygter siger, at den først blev bygget med trapper, men i forbindelse med zar Peter den Store af Rusland og hans hustrus besøg, skulle trapperne være lavet om til spiralgang, så de kunne køre op i hestevogn. Det er ikke rigtigt. Tårnet har altid været med spiralgang, så hestevognen kunne køre op og ned med bøger og astronomiske instrumenter. Børsen er bygget på Slotsholmen i 1620'erne. Formålet med bygningen var, at der skulle være markedsplads med handelsboder. Børsen var anset for at være en af de fineste eksempler på nederlandsk renæssance i Danmark. Bygningen er også specielt kendt for sit dragespir, der er udformet som 4 draghaler, der snor sig om hinanden. Efter den her tur ind til byen, hvor vi har undersøgt bygningsværker skabt af selveste Christian den 4., er der dannet sig et billede af, at bygningsstilen belyser en historie om den tid, de er bygget i. Ja, og vi vil bare sige tak, fordi at I har kigget med, og vi håber, at I synes, det har været lige så interessant at se med, som vi synes, det har været at beskæftige os med det.